Jeg synes, det er rigtig fedt, fordi at skateboard og ramper, det er jo meget inde nu, og det er derfor, det trækker. Jeg synes, det er rigtig fedt. Impact World Tour præsenterer evangeliet på en klar og relevant måde, ved at benytte elementer af den kultur, som eksisterer i dag. Målet med Impact World Tour er at se vores land blive forvandlet by efter by med sandheden om Jesus. Det er fedt at være med til det her. Jeg snakkede med en journalist forleden, og han synes, det var en større historie, at vi kunne samle alle de penge ind uden problemer, og vi kunne arbejde sammen med alle de kirker, end selve eventet det kom. Resultaterne er fantastiske. I den vestlige verden ser vi 1 ud af 10 af dem, som kommer, offentligt give til kende, at de vil følge Jesus. I U-landene ser vi helt op til 1 ud af 5, som vælger at følge Jesus. Det viser måske mange unge i dag, at Jesus ikke er sådan noget kedeligt søndag morgen noget, men at man godt kan være både en rigtig, rigtig god danser og sportsmand og være en af verdens stærkeste og alt muligt, og så samtidig være kristen. GX International taler direkte til de unge i dag. Igennem skateboardere, inliner, BMX'ere, breakdancere, DJ's og MTV-dans. De præsenterer et optempo, radikalt evangelie, som vil udfordre enhver. Team Extreme International får folk op af stolene med en action-packed præsentation for alle aldersgrupper. Oplev blandt andet nogle af verdens stærkeste mænd smadre stakke af mursten foran dine måbne øjne og professionelle sportsfolk i blandt andet basketball. Thrive er et punk-rockband fra Kansas City. Deres show er intens og kraftfuld. Deres musik er gennemtænkt, moden og med fuld skrue. Thrive når en gruppe med evangeliet, som er meget forskellig fra de 3 andre teams. Island Breeze udtrykker hjertet og skønheden i deres kultur. Polynesiske dansere og musikere bruger deres musik, dans og sang fra blandt andet New Zealand, Hawaii, Samoa og Fiji til at dele Jesu kærlighed. Det som de kommer, det er tip-top i orden. Det er enormt høj standard, og så er det bare enormt professionelt. Og så kan man mærke på de mennesker, som kommer, at de er enormt helhjerter, og de giver sig selv. Og så er det enormt stærkt at opleve, at det som de formidler, det budskab, de formidler, det er enormt personligt. Og så vil jeg sige, at man kan sige, at det er enormt radikalt forkyndet budskab, og det er meget, meget præcis forkyndt. Og så er det enormt fedt, de lægger vægt på livsstil. Altså det er relevante ting. Det er ikke kun Gud og Jesus og himlen og helvede, men det er lige så meget, at jeg kan være skater og have en personlig tro på Gud. Jeg må sige på den måde, at det har været en fed oplevelse. Det har været en stor oplevelse. Og så har det været enormt inspirerende at få lov at opleve, at man kan kommunikere enormt nutidigt. Impact World Tour kan sammenlignes med almindelig MTV. Det her er både bare den kristne udgave, hvor vi kommunikerer lige så stærkt, lige så hurtigt, lige så meget i optempo, og der hele tiden sker noget, og det flexer fra det ene til det andet, hvor det rammer lige præcis ind i kernen til unge mennesker. Fordi unge mennesker i dag er trætte af at få kopier og plagiater og det ene og det andet, men vi vil enormt gerne have noget, som bare er enormt skarpt og radikalt, noget som er ægte, noget som er håndgribeligt og noget som er enormt verdensrelateret. Og det må jeg sige, det Impact, det rammer lige præcis plet på den måde der. Jeg bad om han ikke ville komme ind i mit liv og give mig kærlighed af det. Og så kom jeg til at kende ham. Jeg stod og bad, og så lige pludselig så kunne jeg bare mærke fra benene og så hele vejen op, at han bare kom og rørte mig og gav mig kærlighed og fyldte mit hjerte og snakkede til mig og alt muligt. Okay. Så var jeg til det der Impact World Tour der. Det var sådan nogle stærke mænd, der var der. Så til sidst så kunne man blive helbredt. Så gik jeg op, og så fik jeg helbredt mit knæ, så lå han hånden på. Jeg begyndte at ryste i hele kroppen og tænkte, hvad sker der her? Så da han tog hånden af, så havde jeg bare ikke ondt i knæet længere. Jeg løb og sprang bare hjem, for jeg havde ikke ondt i knæet længere. Så skulle jeg bare ud og skate næste dag. Hver aften er pladsen foran scenen fyldt med folk, som overgiver deres liv fuldstændig til Jesus. Alle dem, som kommer frem, de bliver vejledt, får en opfølgningspakke og en indbydelse til fremtidige arrangementer. Der bliver også taget hånd om relevant opfølgning, som henvender sig til den rigtige aldersgruppe. Det er meget vigtigt at forstå, at folk, som kommer til troen, at de ikke nødvendigvis kommer i kirken lige bagefter kampagnen. Fordi det er en helt anden kultur, end det, som de er vant til. Derfor er opfølgningen nødt til at finde sted i deres kultur, og ikke i vores. De unge, de var som flisbuer. Vil du høre om det her? Jamen, hånden den røg op. Ikke? Så rejste op. Så stod de der. Ikke? Kom herop, og de stormede frem. Og den begejstring, den smitter. Jeg havde sådan en invitation ude til nogle helt unge mennesker. Og der var en aften, hvor de kom med, og ham her jeg inviteret med, han tog også sin ven med. Og da jeg så senere på aftenen, at de sad her fremme og gav deres liv til Jesus, det er bare fantastisk at se.
det er noget, som rører en dybt. Vi har så stor tro for sagen, at inden vi har set et eneste menneske i vores menighed, så har vi lavet det halve menigheden om til en klub med spilleting for unge mennesker. Og hele menigheden har vi delt ind i cellegrupper, hvor vi har oprettet også nogle ungdomscellegrupper. Over hele verden er der enorme mængder af mennesker, som giver deres liv til Jesus. Det vil også ske i Danmark. Det er endda et løfte fra Gud. Der står i Bibelen, at høsten den er reddet. Det har vi allerede set igennem Impact World Tour. Men der er et stort spørgsmål. Og det er dig, og det er mig. Gud han kalder på os. Gud han kalder på dem, som er klar til at give alt hvad de er, alt hvad de har. Ja, selv deres liv. Så at danerne, de endnu engang må blive kristne. Og at Gud han må blive æret i vores land. Så derfor vil jeg gerne opfordre til, at du også som folkekirkepræst prøver at tage den her opgave og udfordring op. Det er en ny måde at nå danskere med evangeliet på, men vi har set her, at det virker. Jeg tror, IVT det er kommet for at blive. Det er kommet det er kommet som et vidunderligt, guddommeligt redskab i vores land. Så jeg må sige, Impact er en enormt fed ting at få til sin by, og jeg vil bare varmt anbefale det. Så har jeg fået en bibel, og jeg er begyndt at læse den. Jeg taler tit med ham. Han giver mig mange ting, og han har en plan for mig. Og han har en plan for alle. Hvis bare de vil tage imod hans kærlighed, så har han en vej for dem.